Jeg er nok allerlykkeligst, når jeg sidder på min hest, og det fungerer det hele. Jeg er ikke lige så stærk. Jeg kan ikke lave lige så meget med mine ben og mine fingre, som de kan. Og så har jeg ikke lige så god balance, som andre mennesker har. Hvis jeg ikke red, så vil jeg blive meget svagere i mit handicap. Så jeg tænker jo ikke over, at når jeg går rundt, at jeg er handicappet. Jeg kan godt mærke nogle gange, at nu skal jeg holde lidt igen. Prøv lige at lade den galoppere lidt igennem. Kom. Sådan. Det er ikke noget, at jeg overhovedet tænker over, at nu skal jeg passe på, eller at nu gør det ondt, eller det er ikke noget, jeg tænker over, at jeg har et handicap. Hestene, de giver jo en tryghed og kærlighed på en måde. Altså, man kan ligesom gå hen, hvis man har det rigtig, rigtig skidt, eller så kan man ligesom bare gå hen, og man kan bare læse alt af til den, ikke? Og den står bare, den kan jo ikke svare ind igen, eller den lytter jo bare på en, ikke?